Hej YouTube, det er mig Jax. Vi spiller noget survival games sammen med Rox. Hvor han er her. Han er et eller andet sted, ja, og han er derovre, ja. Det er inde på MCSG. Okay, jeg har nogle. Jeg løber ind. Jeg fik ikke stormsortet. Jeg skal væk. Og jeg har set ham, der har stormsort. Jeg er ude på min rute. Ja, jeg kan godt se dig. Jeg er på vej efter dig. Jeg hader det her map. Jeg hopper altid ned i lava. Det er dig. Bare følg efter mig. Ja. Der er nogle chests rundt om huset. Ja, det ved jeg godt. Dem bare lige se om du kan få et våben i dem. Så kan jeg lige hurtigt ind her og så bare tager de her chests her. Ja. Ja, der lukker den rundt. Du kan se den her. Ja, der fik jeg et. Har du nogle sko, eller så er jeg til dig? Jeg har en. Okay. Der er 2 inde i huset. Er der? Ja. Jeg kommer. Jeg har altså på kur. Så bare vente på en fejler. Jeg er nede under ham. Jeg har også set dem. Ja, der er han. Nej. Han falder langsomt ned. Jamen, der er også en anden en. Han er... Fik ham. Den anden, han hoppede ned i lava. What the fuck? Nej! Så kommer der en til. Fuck. Ja. Jeg er spectator bare dig. Okay. Det var ikke et godt game, det her. Nej, okay. Lige meget. Ja, sådan. Holy shit. Fuck, man kan høre din mus. Det er fordi, jeg kom til at, hvad det hedder, tryk hårdt sådan. Ja. Det lyder mega sej. Holy fuck, jeg tror lige, jeg skal videre på min rute. Ja, tror jeg jo. Jeg har lige nok et team. Der er en et eller andet sted, jeg tror han er løbet væk. Det kan godt være, han er derhen. Ja, det var hvis ham. Ja, nej, det var ikke ham, der nakkede mig. Det var ham har jeg. Nå, okay. Yes, det er ikke så. Så er jeg lige til 20 her. Ja, den hold nok mærke til, den er helt vildt sej. Eller... Jeg fuck ikke til den. Du kan ikke tage den. Jeg tror, du skal længere op eller et eller andet. Der. Yes. Og så er der også den op på taget. Ja. Er bare du? Og jeg kigger lige. Hvad er han liftet? Nå, ja okay. Fuck ham. Lol. Han bliver altid så mad, når han taber. Den er taget. Og okay. Den er også taget. What the fuck? Så har der åbenbart været nogen her. Jeg piller ham der. Ja. Orienter dig, bitch. Altså, der er stadig egentlig mig. Altså. Jeg bruger faktisk bedst texturepack. Det gør faktisk også lidt. God. Jeg kan godt lide de der chickens. At det er pomfritter eller et eller andet. Det er KFC. Det spækker hver en gang, fuck ham. Fucking tørt. Han ringte til mig igen.
Nå, du har også Iron Chest Plate. Er det sidste team? Det her, det... Jeg kigger lige. Nej, det er det ikke. Eller det kan godt være... nej, det er det ikke. Der er ikke nogen team. Okay. Eller nu er det åbenbart. Ikke lige nu. Kom så. Det er ham der har det bedste svar. Det der er en sort. De begge to har Iron Sword. Eller har de? Nej, ham den ene har Stone Sword. Kom så. Ja. Ui. Godt det der. Men YouTube, det var så alt for i dag. Hej hej.